Pjerrot, kan du fortælle os lidt om den unge Niels Olsen? Ja, jeg er faktisk rigtig glad for, at du spørger. Niels, eller Pjerrot, som vi kalder ham, han var faktisk som skabt til at være Pjerrot. Faktisk så har jeg aldrig mødt en Pjerrot med så meget gejst som ham. Han havde utrolig meget gejst. Hvis han var blevet ved, så kunne han faktisk have blevet kardinal Pjerrot nede i Stuttgart. Og ingen ung Pjerrot har spist så meget blå som Niels eller Pjerrot. Det har jeg ikke set. Og faktisk så var han jo også utrolig dygtig til at lave ballondyr. De var så flotte, at kongelige præsidenter, de græd, når de så på dem. Så kommer tårerne frem, og så græder de. Det skal du tænke på. Det var han meget, meget dygtig til, Niels eller Pjerrot. Jamen altså, Niels eller Pjerrot, han var utrolig inspirerende. Faktisk så kan man sige, at han jo var som en søn for mig. Og jeg var som en far for ham. En stolt far, der ejakulerede inde i hans mors vagina. Der går jo det rygte om Pjerrot, at han kunne helbrede små syge børn. Altså med håndspålæggelse oven på deres små hoveder, så kunne han simpelthen gøre syge børn raske igen. Eller, altså, man, de bliver raske. Man siger, ved i hvert fald, at der ikke er nogen børn, der er blevet syge af, at Niels eller Pjerrot har rørt ved deres ansigter.